Og det blev til 8 fejl i tiden 61,70 til Katrine K. Christiansen. Så har vi start nummer 9, Julia C. Foss og Joelle Darcy på banen. Og vi beder start nummer 10, Alicia Fleron, om at komme med på banen. Og start nummer 11, Oliver Næsten om at holde klar i slusen. Og det var startsignal til start nummer 10, Alicia Fleron på Færtel. Og start nummer 11, Oliver Nissen på La Kenta, og gerne komme med på banen. Og start nummer 12, Monia Holm, blev holdt sig klar i slusen. Og det var en flot fejlfri runde til Julia C. Foss med 0 fejl i tiden 64,60. Og det ligger der ind på en foreløbig andenplads.